Dette er Frederik, Rasmus og Simon. Skal vi sige action? Action! Det fandt december, den dejligste måned i næstårets land. Nu kommer fuld og dagene flyver afsted som et flug. Det samme, det er sandt, det er jul. Hænderne, hænderne. December, de dagligste måned, så især, hvor der flyver rundt og i kæmper. Bla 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 bla. Det samme, Det er sandt, det er jul. Og Frederik han bøtter. Jeg ved det godt, men det er ikke flyet. Og nej, og så går det væk og fly for fanden. Og cut.